Velkommen til nyhederne. Mit navn er Morten Laursen. I kender mig nok for Morten Laursen. I dag skal vi se på nogle sandheder, som ikke nogen har turt at sige på YouTube før. Denne trend fandt jeg på TikTok, så nej, jeg er ikke original. Jeg stjæler egentlig bare endnu en gang. Men derfor skal I stadig huske at trykke et eventuelt like, fordi jeg fucking tvinger jer, børn. Udover det må I i kommentaren skrive, om I er enige i disse påstande, om I har nogen selv, og om I egentlig bare synes, at jeg er en flot fyr. Husk, det er okay at lyve. Morten Laursen redaktionen har siddet rigtig mange timer og prøvet at finde disse påstande. Disse påstande er målt efter påstande. Påstand nummer 1. Der er ikke nogen, der giver et fuck at se dig græde. Hvis du har en traumatiserende baggrundshistorie, har vi på redaktionen besluttet os for, at det er en solid undskyldning. Udover det, er det ikke en undskyldning at græde på kamera for opmærksomhed eller for at være en kust slash dule. Vi er ligeglade, om din kæreste har været med til din konfirmation, og du så har slået op med ham. Vi er skidelige glade. Fik egentlig sagt, det var 10 grunde. Nummer 2. Vi ved alle sammen godt her på Morten Laursens redaktion og alle andre mennesker med en normal hjerne, at når du smider tøjet, så er det fordi du mangler likes og comments. Det er officielt ikke sejt at smide tøjet, og rigtig ret cringeworthy, og viser at du simpelthen er lidt billigere end Netto. Jeg er ikke sikker på, at den sætning jeg lige sagde var grammatisk korrekt, men jeg er ret ligeglad. Hvis du laver et thumbnail, hvor du er i undertøj, så er jeg simpelthen skuffet over dig, ligesom dine forældre sikkert også. Ja, behold tøjet på for din egen skyld, hvad mindre du ligner Taylor Lautner. Og så er der vist ikke så meget mere at sige. Nummer 3 lyder på flexeri. Vi har allerede fattet, du har et Rolex-ur og en sej go-kart i haven. Men vi er snothamrende ligeglade, hvad mindre det er relevant. Hvis jeg nogensinde skulle investere i en Audi, så havde jeg smadret den lige bagefter. Fordi jeg gider ikke flex med mine ting, og det burde du heller ikke. Folk der flexer uden nogen speciel grund, f.eks. dyre genstande, burde virkelig bare hænge sig selv. Lige nu flexer jeg min trøje fra New Yorker og min hue fra min efterskole. Dette er noget billigt bras, men jeg kan lide det. I må også gerne se mine first grade bukser, som har været overpris, men jeg synes de er behagelige at gå i. Nummer 4 er, at du skal holde op med at lyde som en ordbog. Du imponerer absolut ingen procent. Her er befolkningen, du imponerer ved dette. Og når det er sagt, redaktionen har lavet en efterspørgsel med 0 mennesker, hvor det er, at de alle sammen har nævnt, at du ikke er sej, når du lyder som en ordbog. Vi har ikke behov for, at du bruger kloge ord for din argumentation, fordi der var ikke nogen, der spurgte dig. En hobbydrop i Spanien snakker om mig hver dag. Ord som industrialisering er et klogt ord, og jeg gider ikke høre på det. Jeg går ikke i skole mere, jeg er blevet student. Jeg gider ikke høre det. Den næste er Nummer 5 handler om, at en ting, som rigtig mange mennesker er uenige om, det er, at folk fik en pris for at være homoseksuel til Guldtuben. Det synes jeg også var mærkeligt. Her på redaktionen har vi det selvfølgelig rigtig fint med, at folk springer ud og fortæller sandheden, fordi det kan være svært i vores samfund. Men det betyder ikke, at man skal have en pris for det, når andre videoer lavet på dansk YouTube egentlig var meget bedre end den. Now watch me vape. Nummer 6 er den kontroverse holdning med, at du skal holde din kæft med 300 forskellige update-videoer, når du kun har 200 subscribers. Min hat forsvandt, men når det er sagt, så burde du stoppe dig selv. Hvis du laver update-videoer, eller skifter kanal, eller content, eller alt muligt ligegyldigt lort i en subscribe-count af 300 subscribers, så burde du stoppe dig selv, fordi der er ikke nogen, der giver et fuck. Hvis du har en lille kanal som mig, det her, som er død oveni, skud ud til skovmand, så burde du stoppe dig selv med at lave 30.000 update-videoer og tro folk giver et fuck. Hvad mindre du har et subscribe-tal som Alexander Husum, så skal du ikke regne med, at nogen giver et fuck, om du så har slået din kat her den anden uge. Jeg flexer. Nummer 7 handler om, at folk der følger trends, tror at de er originale og skarpe og moderne, men i virkeligheden er de bare mainstream. Der er ikke et eneste menneske på jorden, der gider at se en modbank for 800 gange, bare fordi, at du laver dem. Lav noget original content, og noget folk synes er sjovt, som de ikke har set 40.000 andre mennesker lave, for at holde dig original. Vi køber ikke dit merch, fordi det er dig, der har lavet det. Vi køber dit merch, fordi det er anderledes. Jeg fandt en side, der var grøn.
Nummer 8 handler sådan set om, at bare fordi du er stor YouTuber, gør det dig ikke stor i personligheden. Jeg er skraldhammerne ligeglad, om du har 200.000 subscribers, samarbejde med nogle mindre folk og lave netværk og deltage i Holtes Grillfest, ellers er du bare en idiot. Det gør dig ikke travl eller sej eller et eller andet at have 100.000 abonnenter, hvis du ikke har en personlighed, som passer til den. Hvis jeg nogensinde rammer 100.000, hvilket jeg selvfølgelig gør, fordi jeg er jo Morten Laursen, så vil jeg stadigvæk samarbejde med mindre YouTubere og give dem en chance i livet, selvom deres content egentlig kunne være noget værre lort. Tag note af det her. Jeg havde faktisk selv tænkt mig at skrive det, men jeg har ikke råd til en blyant. Oh, yeah. At tikke om likes og abonnenter og kommentarer og tweets og hvad fuck ved jeg, er et kæmpe tabu, som burde stoppes. Lad være med at tikke om ting, folk gider ikke like det. På samme tid skal du ikke være insecure, bare fordi at din post ikke har fået over 100 likes. Det er ganske normalt ikke at få 30 milliarder likes hver gang, fordi ikke alle mennesker har tid til det hele tiden. Accepter de numre du har, eller få et panikanfald, du selv er skyld i. Og jeg ser yderst bedårende ud. Yep, this one's going in my cringe compilation. Ja. Den absolut sidste og vigtigste ting, vi har her på listen. Nummer 10, det er, at hvis du ikke subscriber til Morten Laursen lige nu, og liker den her video, og kommenterer det, jeg sagde i starten, så er du en absolut taber. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Introen, fuck, outroen, kommer med et lille øjeblik. Indtil videre må du nyde den her skærm, hvor det er, videoen slutter. Der kommer ikke til at komme noget efter outroen, så lad være med at blive. Jeg sagde, lad være med at blive. Hvad er det, du ikke forstår? Der er ikke noget!